Tak skal I have. En meget aktuel sang, kan man godt sige. Jeg håber, I fik fat i noget af teksten. Cirkusprinsessen Castille, hun er fanget i sit gyldne udstillingsbord. Projektørerne hænger i luften, mens orkester øver på sit sæt. Melodier dukker frem fra tribunen, de skifter fra dur til mig. Harmonikans sort-hvide åndedrag trækker tonerne ud af sin bæl. Skridt. Længsel forvandles til tapperhed, men tapperhed bliver til tårne. Fortiden flimrer forstyrret forbi, som en ridset film uden lyd. Broderskab, ekstase og disse store ord, det bliver helt fantastisk godt. Let's go.